Igennem tusindvis af år er straf blevet brugt af statsmagter til at holde ro og orden. Det er blevet en fast del af vores samfundssystem. Og det er de færreste, som i dag kan forestille sig, at man ikke straffer dem, som bryder de fastsatte love og regler. Straf er at påføre et menneske lidelse og ubehag. Derfor er det afgørende, at vi hele tiden overvejer, hvorfor vi som samfund straffer, og hvordan vi straffer bedst i forhold til, hvad vi som samfund gerne vil opnå. Er det at skabe en følelse af retfærdighed? Eller er det primære mål at mindske kriminalitet? Hvad er det, vi gerne vil med vores samfund? Hvad skal formålet med at straffe være? I Danmark har vi siden 1930 haft den samme straffelov. En straffelov, som adskiller sig meget fra andre love. Vi har en straffelov i Danmark, som alle andre lande har. Men det helt særlige ved den straffelov, vi har, det er, at den står intet sted beskrevet, hvad formålet skal være med at straffe. Hvis man kigger i andre lande, så indledes det gerne med at sige, at formålet det skal være at mindske kriminaliteten i samfundet. Eller formålet skal være at opnå retfærdighed, eller hvad det nu er. Men i den danske straffelov står der ingenting. Det er derfor vigtigt at diskutere, hvad det er, vi gerne vil opnå, når vi som samfund straffer. Spørgsmålet om, hvad straf er i virkeligheden meget enkelt, fordi det kan besvares ved at sige, at straf er at påføre nogen lidelse eller ubehag på den ene eller anden måde, fordi de har forbrudt sig mod loven. Og når man i et samfund bruger rigtig mange penge, for strafsystemet er faktisk dyrt, på at påføre folk, der har begået forbrydelser, lidelse og ubehag, som både rammer dem, der bliver straffet selvfølgelig, måske deres pårørende, som også har betydning for ofres oplevelse, og som i virkeligheden vedrører alle, fordi det koster mange penge, så det vedrører også skatteborgere, så er det mindste, man kan gøre, vil jeg sige, hvad er det egentlig, der er meningen med det her system? Og sætte sig ned og tænke grundigt over det. Der findes i dag flere forskellige teorier, der diskuterer, hvad der berettiger straf. Overordnet set skelner man mellem to traditioner. På den ene side eksisterer ideen om, at en straf skal være nyttig for at være berettiget. Og på den anden side findes opfattelsen, at en straf er berettiget, så snart den sikrer retfærdighed. Ideen om den nyttige straf sigter overordnet på, at en straf skal have en række positive konsekvenser for samfundet for at være berettiget. Det er derfor kun relevant at straffe et menneske, når straffen fører noget godt med sig, eksempelvis mindre kriminalitet. Ud fra den måde at tænke på, der er der ingen værdi i sig selv i at straffe en person, hvis der ikke kommer noget godt ud af det. Tværtimod, så er det jo bare at påføre folk en form for nyttesløs lidelse eller ubehag. Så straffen er først retfærdiggjort, hvis det faktisk på længere sigt har nogle gode konsekvenser, som altså typisk vil bestå i, at man kan forhindre fremtidig kriminalitet. Den nyttige straf har altså et fremadskuende sigte og et stort fokus på straffens konsekvenser. Ideen om den retfærdige straf er omvendt bagudrettet. Her er det blandt andet ønsket om retfærdighed, der er styrende. Et andet svar på, hvorfor det er rimeligt at straffe folk, der har begået en forbrydelse, det er at se tilbage i tiden og se på, hvad har de gjort. Og hvis folk har handlet forkert, begået en alvorlig forbrydelse, så vil man ud fra det her synspunkt sige, så er det simpelthen retfærdigt, at de skal bøde for deres ugerning. Så ud fra det perspektiv er det afgørende ikke, hvad der sker fremover, hvilken effekt straffen har, men derimod alene det, at det er et udtryk for retfærdighed at sørge for at straffe folk. Forskellen mellem de to overordnede formål med at straffe kan illustreres gennem billedet af et lille øsamfund. Her har man fanget et par mordere, til trods for at det lille øsamfund er ved at gå i opløsning. Spørgsmålet er nu, hvorvidt man skal straffe morderne eller ej. Hvis man forestiller sig, at samfundet umiddelbart er ved at gå i opløsning, folk er ved at forlade øen, så der er ikke noget samfund umiddelbart efter, så vil man ud fra et fremadskuende perspektiv, altså et, der prøver at retfærdiggøre straf ud fra de gode konsekvenser, der vil der faktisk ikke være nogen pointe i at straffe de her folk. For der er jo ikke noget samfund, der kan lære af det, eller hvor man vil forhindre fremtidig kriminalitet ved at straffe dem. Der vil det bare være at påføre de her mordere en form for nyttesløs lidelse, hvis man straffer dem. Ud fra det bagudskuende perspektiv, der vil det stadig være vigtigt, at man faktisk straffer dem. Også selvom der intet godt kommer ud af det, fordi man vil sige, at det er et udtryk for retfærdighed. De har fortjent det, og det er det, der er det afgørende. Inden for de to traditioner findes der dog flere forskellige overbevisninger, der med fordel kan uddybes, hvis man gerne vil forstå de forskellige argumenter, der i dag findes for at straffe.
Udover de 2 tidsmæssige faktorer, findes der nemlig også 2 forskellige målgrupper i forhold til, hvem straffen skal ramme eller gøre godt for. Nemlig lovovertræderen selv, og så alle andre. Hvis man ser på det der bagudrettede formål, så er der i virkeligheden tale om 2 meget forskellige formål, man kan have med at straffe. Det ene, det er retter mod lovovertræderen selv, og man siger, at det vi gerne vil opnå, det er, at han skal sone sin straf. Og det er sådan noget, der har lidt religiøs tilknytning, men har at gøre med, at man får et personligt opgør med det, man har gjort. Det andet formål er rettet mod det, der er sket. Det er det, som alle vi andre kan få ud af at straffe en, der har lavet noget kriminelt. Nemlig en eller anden oplevelse af, at retfærdigheden er sket fyldest. Og det kan man så bruge mere eller mindre pæne ord for, kalde det retfærdighed eller hævn. Der findes også forskellige argumenter for, hvordan man bedst straffer lovovertræder, hvis man gerne vil mindske kriminaliteten i fremtiden. Her vil nogle mennesker gå ind for hårdere straffe, fordi man ser, at det vil virke afskrækkende på henholdsvis lovovertræderen og så befolkningen generelt. Andre vil derimod mene, at straffen først er nyttig og god, når den vil forbedre den enkelte ved at virke resocialiserende. Eller det kan være gennem, at man siger det, man med et meget fint ord kalder inkapacitering. Består i at sige, at vi holder ham ude af cirkulation i en periode, for eksempel gennem at anbringe ham i fængsel, så laver han i hvert fald ikke kriminalitet i den periode. Endelig vil nogen også mene, at det netop nytter at straffe den enkelte, fordi straffen kan give den brede befolkning en moralsk pejlemærkning af, hvad der er rigtigt og forkert. Inden for de 2 traditioner findes der kort sagt flere forskellige opfattelser af, hvordan og hvorfor man skal straffe. Dem, som beslutter, hvad strafferammerne skal være, er de folkevalgte politikere. Hvis man derfor vil undersøge, hvilket formål vi i dag forsøger at opnå med at straffe, er et godt sted at starte den retspolitiske debat. Her er det først og fremmest et begreb som retsfølelse, der går igen. Altså, den måde, man i dag bedst kan se på, hvad de fleste politikere mener, formålet skal være, det er at se på, hvordan de begrunder ændringer af straffen. Og de seneste 10-15 år har vi haft en masse ændringer, der stort set alle sammen går i retning af strengere straf. Og den hovedbegrundelse, der har været for det, det er hensyn til retsfølelsen, eller er hensyn til retsbevidstheden. Og det vil altså sige, at det, man gerne vil opnå, det er den her, at vi alle sammen føler en eller anden form for udligning. Hvis vi hører om en forbrydelse, så er det jo helt oplagt, at vi kommer til at reagere følelsesmæssigt på det. Vi bliver forarvet over, at nogen kan finde på at begå den form for handling, og specielt hvis det er alvorlige forbrydelser, hvis det f.eks. drejer sig om vold, så tænker vi, det var da ubegribeligt, og så reagerer vi kraftigt følelsesmæssigt. Så en måde at forstå retsfølelse på er sådan vores umiddelbare reaktioner, når folk begår en alvorlig forbrydelse. Spørgsmålet er så, hvilken rolle bør retsfølelsen så spille, når vi skal finde ud af, hvordan vi bør straffe? Forskningen viser, at vi danskere, når vi er ordentligt oplyste om den forbrydelse, der er sket, generelt straffer mildere, end hvad retspraksis er i dag. Som en del af at have et velovervejet straffesystem, skal man derfor også overveje, hvilke straffe, der virker bedst i forhold til det mål, man har med dem. Fængsel er jo en af de traditionelle måder at straffe på. Hvis man spørger folk om, hvad straf er, så ved man, at mange tænker umiddelbart selvfølgelig på fængsel. Og det afgørende er selvfølgelig, er fængsel en god type straf? Når man sætter sig ned og tænker over, hvorfor bør vi straffe, så er det jo ikke kun et spørgsmål om overhovedet det at retfærdiggøre et straffesystem, men også interesseret i et præcise spørgsmål om, hvilke typer af straf bør vi bruge, og hvor hårdt bør vi anvende dem. Er fængsel en god måde at forhindre fremtidige forbrydelser på? Og der er jo stor diskussion blandt kriminologer og andre kyndige folk, om det i virkeligheden er den bedste form for straf, man kan anvende her. Eller om det i virkeligheden måske snarere er et resultat af, at vi er lidt fantasiløse, at vi ikke kan finde på bedre alternativer.